Yes, så vi har om vindenergi. Og man kan ligesom sige, at rundt omkring på hele jorden der, så har vi en masse vinde, og det kan vi lige så godt udnytte. Og måden vi udnytter det med, det er med vindmøller, som vi alle sammen godt ved hvad er. Og det fungerer således, at vi har ligesom en propel her, som bliver drejet rundt, fordi vinden strømmer igennem. Og det er derfor, at bladene er helt buede. De har den form, så de kan, altså så vinden ligesom kan skubbe den bedst muligt. Når sådan drejer rundt her, når roret drejer rundt, så går det ind i tandhjulet her, som så, altså det er jo bare en simpel udgave det her, kan man sige. Men tandhjulet, det drejer sig til et andet tandhjul, som så går ind og sætter den her generator i gang. Og det er ren induktion det her, kan man sige. Med at vi ligesom laver elektricitet ved hjælp af en spole. Men ja, man skal lige tage med grænse alt det her, fordi det er bare en simpel illustration. Men vindenergi, det er jo, man kan sige, det er modsatrettet fossile brændstoffer på den måde, at det er bæredygtigt. Så man kan også begynde at snakke om der er nogle miljømæssige problemer med opstillingen af vindmøller. Og hvad hedder det? Og det er der vel egentlig også. Vi kan jo kigge lidt på, når du skal transportere de her kæmpe vindmøller rundt omkring, så bliver det jo, de her vingene bliver jo kørt fra det ene sted til det andet. Og hvis vi begynder at kigge på, hvor de her vindmøllestationer er rundt omkring i verden, eller det er bare fra Mitsubishi og Vestas, som er gået sammen her for et par år siden, og de har nogle kæmpe store vindmølleparker her rundt omkring. Og man kan sige, at de ligger alle sammen ude ved havet, selvfølgelig, det giver god mening. Vi har en masse vind herude. Men igen, der er langt imellem, så når vi skal køre rundt med de her store vinger, så bliver der selvfølgelig brugt rigtig meget mange fossile brændstoffer, der går i hvert fald til benzin, kan man sige. En ting, også vi lige skal huske på, for det kommer vi også ind på senere, det er, at Østerild, verdens kraftigste vindmølle, ligger heroppe i nær Thy, hvor de er i gang med at lave generatoren større, kan man vel sige, for så at kunne producere mere energi. Yes. Men hvis man så skal lave sådan et energiregnskab over vindmøllerne her, så kan man ligesom sige, at den energi, det tager at opstille og bygge en vindmølle, den bliver tjent ind 35 gange af selve vindmøllen under dens levetid. Det er der ligesom nogen, der har lavet et regnskab over. Så på den måde, altså når du først har stillet den op, så er det værd, fordi den forurening, det tjener du ind igen, kan man sige, på grund af, at den producerer så meget bæredygtigt energi. Ja, og så har vi den danske energistrategi. Der havde vi nogle forskellige tal, som vi fik fra den her globale økonomi side. Her står der noget heroppe omkring, at vi gerne vil have, ja, det er sådan lidt irriterende her, at vi gerne vil gå fra de 3.150 megawatt, som kommer fra vindenergi, helt op til mellem 10.000 og 18.500 megawatt. Så det er altså op til 4 til 5, næsten 6 gange fordobling i forhold til, at vi har den dag i dag. Hvilket jo betyder, at vi i hvert fald her i Danmark prøver at virkelig at bruge vores ressourcer på den her måde. Så vi ikke, altså på vedvarende energi generelt. Og det er jo så også, så kan man så også bruge de her vindmøller samtidig til noget bølge og så videre, men det skal vi selvfølgelig ikke snakke om her. Men i hvert fald vedvarende energi kan vi se ud for det her, det er i hvert fald noget, den danske regering går ind for. Og det er selvfølgelig noget, vi bliver ved med at bruge. Ja, men det er også det, altså Danmark ligger så fantastisk godt, fordi vi har alt det her kyst her. Altså det er jo et kystklima, selvom det ikke rigtig er noget med det gør, men vi har alt det her kyst her. Og det gør, at vi har også de her store vinde. Så derfor er Danmark bare det ideelle land til at opstille de her vindmøller. Ja, også til at forske i det. Ja, præcis, for vi står nemlig også forrest i udviklingen. Og selvom vi måske ikke har mest vind i hele verden, så når vi har den her vindmøllepark her, hvor vi producerer, og vi går ind og prøver at opgradere vores vindmøller, så har vi altså alle forudsætninger for at gøre det, fordi vi har de her vestenvind. Og så har vi også kigget på den her artikel fra Ingeniøren, som er, at Vestas, de vil, som der står her, have deres vindmøller, som normalt har en generator på 8 megawatt, vil de have helt op på 9 megawatt. Og det gode det er, at de kan bruge de samme vindmøller, og de skal bare opgradere motoren. Og man havde så den her prototype oppe i Østerild, som igen ligger heroppe ved Thy. Den slog den danske rekord, eller faktisk verdensrekorden for produktion af elektrisk strøm på et døgn. Og her kunne man se, at de kom frem til, eller den producerede 216.000 kWh på et døgn, hvilket er tilsvarende de her 20.000 husstande
at producere energi til 20.000 husstande på en dag. Og så gik vi ind og regnede en lille smule på, hvor meget det vil sige vil være for et år. Altså hvor mange husstande den her vindmølle på et døgn kunne producere energi til et helt år. Det kan vi så se, det er 54,8 husstande, den cirka kunne producere til energi nok til. Og gik vi ind og kiggede på, hvis vi tog, hvor mange husstande der er i Danmark. Her kan vi se, at der er 1,58 millioner husstande. Og så kan vi se, hvor mange af de her vindmøller, der skulle til, for at man kunne producere energi. Eller alle de danske husstande kunne få energi igennem vind. Og så skulle vi finde ud af, at der skulle være næsten 80 af de her vindmøller. Så kunne alle Danmarks husstande få energi et helt år. Så man kan jo sige, at vi er på vej med alle de andre små, vi har rundt omkring. Så skal der ikke så meget til, for vi faktisk vil kunne komme op på det. Vi skal dog huske på, at der ikke er virksomheder med og så videre her, som tager rigtig meget. Men det man også skal huske på, det er, at den her vindmølle her, det er en rigtig stor og dyr vindmølle. Og den er også svær opsæt og så videre. Men altså, den har også mange ulemper, når den er så stor. Nogle af dem synes vi er lidt platte, sådan noget med, at den slår mange fugle ihjel og sådan noget. Det synes vi er lidt mærkeligt at sige. Men ja, altså, det er grimt i landskabet, men vi synes bæredygtig udvikling, det er ligesom, det vægter mere, end om det er grimt eller pænt i et landskab. Og en ting, vi lige skal huske på, det er, at den her, det er fra rekorddagen, den 1. december, her i 2016, og det er jo langt fra hver dag, der bliver produceret så meget energi, altså selvom det er så stor en mølle. Så de her tal kan man slet ikke regne med, vi skal nok omkring de 120 stykker, for at det kunne lade sig gøre. Men man får ligesom en idé af, hvor meget der skal til. Ja. Så til sidst, så skal vi kigge lidt på vindenergiens potentiale i Danmark, vores lokale samfund. Og i Danmark kan vi jo se, at det er noget, vi går meget ind for. Vi kommer i hvert fald til at se mange flere vindmølleparker her de næste mange år, og vi bliver bedre til at producere og opsætte dem. Så det er da helt klart noget, vi kommer... Altså, det er helt klart fremtiden i Danmark. Men lige præcis i Ballerup Kommune, der er det næppe noget, vi kommer til at se, fordi vi er trods alt ret langt inde i landet. Ja, præcis. Ja. Det er ikke normalt et sted, man vil sætte de her grimme vindmøller op. Yes. Ja, og vi kan også lige se, ifølge, altså den stammer fra 2008, skal vi huske på. Og der var der den her plan frem til 2050, at vi skulle mangedoble vores energi fra vinden. Men hvis vi ser på den her tabel her, eller graf, undskyld, så kan vi se, at 2008 her, så vindprocenten, altså det vil sige den energi, som vindmøllerne producerede i forhold til Danmarks samlede energiproduktion, altså den var på de knap 20% her. Og så frem til 2015, så er den altså på, på over 40% her. Så altså den er allerede fordoblet i det her tidsrum her. Så altså vi kan se, at der er altså der er god mulighed for, at vi når derop af i 2050. For allerede på den overrække her, er der sket en hel del. Men man skal også huske på, at det her, det betyder ikke, at i 2015, så kom der næsten 45% af altså ud af de danske stikkontakter kom der ikke, bestod energien ikke af over 40% vindenergi. For der er jo med energi, at man sælger og køber det fra forskellige lande, efter hvad der bedst skal betale sig. Så det skal man også huske på. Men det vigtigste den her graf, ligesom den viser, hvor meget og hvor vigtigt vindenergien er for Danmark, og hvor meget vi går op i, at det bliver bedre og bedre, og det kan vi jo se her, når vi næsten fordobler. Ja. Så viser det jo, at vi i hvert fald noget, vi prøver at forske rigtig meget i. Og dermed kan vi se, at vindenergi er en del af Danmark. Og Danmarks fremtid.